Ja, velkommen til denne her video, hvor jeg vil fortælle lidt om, hvordan I kan tilgå vores skemaprogram, det der hedder Careplan. I starter stort set som altid ved at gå på fronter, og så går I ind under rum. Og ind under rum finder I jeres klasse. I det her tilfælde er det første semester. Inden under første semester finder I planer, men inden jeg trykker på planer, sætter jeg lige til at vise studerende, fordi jeg er underviser. Så vil det se mere ud, som det gør på jeres skærm. Selvfølgelig skal I se bort fra den visning her. Men ellers vil det se stort set man til ud. Håber jeg. Hvis det ikke gør, må I lige sende en mail til mig, bjad@kea.dk. Ind under planer, der gennemgik jeg jo det her med computer og IT, og der lagde jeg alle de nyttige links. Og en af linksene, det var et link til Careplan, og den skulle gerne ligge her. Der er lige nede under link til Outlook, så har I link til Careplan der. Så det jeg lige gjorde, det var, at jeg trykkede på vis mere, fordi ellers så kunne I ikke se alle linkene. Så I går trykker på det link, der hedder til Careplan skema. Så får I et nyt link, det trykker I på. Og her, der vil jeg gætte på, det ser sådan her ud for jer. Så jeg altså tilgår det her, og herinde, der kan I, og I kan se, der er jo sådan set ikke noget login som sådan, så de oplysninger, der er her, de er sådan set tilgængelige for de fleste. Herinde under, der vælger I det, der hedder Student Sets. Inden under Student Sets, der går I herover og vælger Byg. Her der kan I vælge jeres klasse. Det er så første semester, og læg mærke til, at der står forår 21. Så hvis man bladrer ned, længere ned, så kunne der være, at der stod noget andet. Så vel, så er lige for at vælge det rette. Hvis det går i dag, jamen, så vælger I i dag og forår 21. Så står der This Week, og det er ikke sikkert, at der står så meget her. Hvis I vil have en lidt flere uger ind, så, jamen, så kan I tage Next Week, eller I kan gå ind og vælge 2021. I kan også vælge de enkelte uger hernede. Nu er det ikke sikkert, at der er lavet skema for hele året. Men hvis I tager den her, så får I i hvert fald alt det, der er lavet. Jeg vil ikke anbefale, at I ændrer på det hernede, og så trykker I på View Table der. Og så skulle den gerne åbne et nyt vindue. Hvis I har pop-ups eller noget andet, så slå det fra, hvis I ikke ser noget her. Her, den bliver opdateret, der kommer ændringer, derfor anbefaler jeg, at man tilgår det på den her måde. Hvis I går til uge 7, så begynder den reelle undervisning. Introugerne løber jo i 5 og 6, og der vil I kunne se, hvad der foregår. Normal undervisning, hvor der er en lærerbaseret undervisning, det er det, der ligger i de felter, der er herinde. Og den måde, man læser skemaet på, det er, at vi har ugen her, vi har ugedagene. Og hvis der er en dag, hvor der ikke ligesom er nogen undervisere på, jamen, så vil den dag ikke stå her. Det skal I lige lægge mærke til. Nu prøver jeg lige at se, om der er sådan nogle dage. Ja, det er der i juni. Der står der mandag, tirsdag, torsdag og fredag. Så onsdag, den er ikke repræsenteret her. Så der er ikke, hvad skal man sige, lærerbaseret undervisning. Når jeg siger lærerbaseret, så er det fordi, at studiet er beregnet til ca. 8-16 hver dag. Og det vil sige, at de felter, hvor der ikke er noget, det der er i forbereder, det der I læser, det der I sidder og studerer. Det er faktisk det, den reelle studietid er. De her, det er jo mere sådan information. Så her, det her I studerer, det er der, man lærer det, når man gør det selv. Så det kan være opgaver, I skal løse på en eller anden måde der, og det kan være møder, I afholder. De kan I også lægge efter skemaet her. Så hvis I er på Teams her, så kan I lægge møder frit her, sådan så I kan arbejde sammen via Teams. Man kan også printe ud, det vil sige, at man kan tage de her, og så printe ud. Nu ved jeg ikke, om I har Adobe Professional, har I nok ikke, men det kan godt være, at I har andre programmer. Jeg kan konvertere det her til en PDF, det ved jeg ikke, om I kan, men ellers kan I udskrive det her. Og der kan I i hvert fald udskrive som PDF. Sådan så, hvis I har en PDF-writer, så kan I skrive ud det til, men ellers kan I jo skrive det ud på papir også. Man kan også gøre det, at man tager og klipper klister ved hjælp af de her redskaber, hvor man kan klippe ud. Og de, hvis I ikke udenbart har ham liggende, så kan I trykke hernede og skrive ud. Og så kan I skrive klippeværktøj, og der er forskellige klippeværktøjer. Der er en her, som er lidt ældre dato. Den bruger jeg også. Der er også en anden en. Jeg ved ikke, om den dukker op her, men jeg har lagt den hernede. Jeg kan jo lige se, hvad den hedder. Den hedder Klip og Skitser. Men ellers kan man se her, tryk på Windows-tasten, plus Shift plus S for at klippe det, der skal vises. Så det er også en mulighed. Fordelen med denne her er, kan man sige, at man kan klippe efter nogle sekunder, sådan så er en dialogboks, der eventuelt forsvinder, når man skal til at klippe, jamen det kan man bibeholde med den der. Og så lægge den hernede, så når man går herop og siger klip, for eksempel, så kan man jo højreklikke her, og så kan man fastgøre til proceslinjen, så vil den ligge ned på proceslinjen her. Da jeg bruger dem rigtig meget, så ligger de her. Og når man så klipper ud, jamen så kan man jo vælge direkte og klip nu, og så kan man markere skemaet og sådan her, og så kan man jo tilgå det faglægte eller bruge det, som man nu vil. Sige, her der lægger vi et møde ind. Og så videre, så videre. Og så kan man jo dele det og sende det rundt. Det var sådan set, hvad jeg lige vil vise om Careplan. Altså husk, lægger ind på fronter, når I har det. Eventuelt sørg for at gemme. I kan jo gemme den her, det er tryk herover, og så kan I tilføje den til boglinjen, som den ligger herovre. Men ellers må I jo tilgå den herinde. Der ligger de fleste af de link, de skal bruge, så det kunne være en god idé lige at sørge for at klikke herinde en gang imellem.
I øvrigt bliver de her dokumenter opdateret lige så snart det er, at de ligger der, så de er opdateret herinde.